Not, hot, spot, shot, slot. Oh ja, snot. Hey, pas på pølsen, smalle palle. Wow. Der kommer der også mig med de sjældeste retter. Hey makker, hvordan sker den? Nej, så ikke så meget du. Hvad er du for en? Hotdog, homie. Er du en varm hund? Pas nu på, at du ikke går i hundene. Ha. Meget morsomt. Hey hotdog. Hvad ved du? Hvad er ligheden mellem dig og Titanic? Det ved jeg ikke. Kanten på knækket. Hold kæft, hvor er du plads. Hey hotdog. Har du løjet på det seneste? Nej. Hvorfor? Du virker bare lidt lang i næsen. Nu går du over stregen. Mit sexliv fejler altså ikke noget. Ja, det må vist være det, man kalder for rosinen i pølseenden. Okay, nu skal jeg eddermame sige dig noget. Ew. Ja, i det mindste kom creme der ikke ned i hullet. Fuck is that guy's damn problem. Don't understand damn anything. Hey hotdog, jeg synes lige, jeg så dig vokse. Nu skal jeg edderpølse med sige dig en ting. For det første, så skal jeg pisse. Og for det andet, så... Pas på hotdog, den retiderede kok vil tage dig. Hvad? Det går ondt. Lad være. Fjern. Forsvind. Det går ondt. Smerte. Wow, hold op hotdog, du knækker dig virkelig. Lad være. Fjern. Forsvind. Det går ondt. Smerte. Ja, jeg prøvede bare ham. Wow, et hotdogs tvillingebror eller sådan noget. Hvem jeg? Jeg er en fransk hotdog. Du er Snoop Hotty Dog. Merde,